Ja, du sagde noe mann. Oh no, no, I don't need nobody. Jeg er ikke kendt for at pakke det ind. Den lille hun nærhet kom i lav. Den hadde de lav og sild og Kan jeg stadig komme op i gear? Er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. Brazil, Morocco, London to Ibiza. Den eneste, der tager mig til stjernerne. Ja, dig er ikke alene. Orienske baner. Orienske baner. Orienske baner. Så det er godt, at vi er groupies. Rigsbagtasker, man prøvede at se godt ud, selvom man ledte efter flasker. Flere penge. Jætter, hvad har baner? Jætter, hvad har baner?